God morgen alle sammen, hjertelig velkommen til. Det er morgen, jeg er lidt træt i dag, og i dag der er det sådan min sidste rigtige dag i lejligheden, fordi jeg flytter, og nu der skal jeg lige ned og hente en flyttekasse og en kuffert og sådan noget nede på vores depotrum, og der er mega nøjeren dernede. Nu skal I bare se her, og skal lige så tænde. Kom, tænd lys, sådan der. Prøv lige at se, det er bare sådan en kælder med en hel masse buer. Jeg frygter altid, at der går sådan en mand i et jakkesæt derovre, der bare følger mig. Det vil være lidt nøjeren. Og nu lød det måske lidt dramatisk, da jeg sagde, at jeg flytter, fordi jeg sagde det sådan lidt koldt. Men det er simpelthen fordi, jeg skulle kun bo her 2 måneder, fordi der flytter en anden ind på mit værelse. Jeg er mega ærgerlig over det, men det har ligesom været planen helt fra starten, så jeg har også været lidt indstillet på det. Her har vi alt vores shit. Og det roder lidt, men jeg flytter, så jeg er lige glad. Jeg skal lige helt herover og have kassen til min iMac. Der står der. Wow. Sådan. Og så skal jeg altså den her flyttekasse, hvor min Xbox-kasse også er. Sådan. Her skal alle mine ting simpelthen kunne være i. Eller jeg skal sgu da egentlig også have min... jeg skal også have min kuffert. Fuck. Ej, den er tung. Nå, okay. Så tror jeg er nødt til at gå 2 gange. Så skal det her værelse altså bare pakkes ned i de her kasser og den der kuffert. Og det er sgu lidt trist, men sådan er det. Jeg burde egentlig bare pakke det hele ned nu, men i aften der skal jeg filme noget med Jonas og Simon, så jeg tror lige jeg venter, fordi jeg vil gerne have, at der ser sådan lidt hjemligt ud, sådan lidt husligt, hvis man kan sige det sådan. Så jeg pakker først i aften, og her om lidt, der skal jeg ud og filme noget sammen med... Jeg ved ikke helt, om jeg må sige, hvad det er, men det er vist nok sammen med Hoffe. Jeg tror, han kommer. Det gør han vist nok. Sådan har jeg forstået det. Det bliver mega sjovt. Jeg tager jer med, så kan I se, hvad det er, og det gør, hvad jeg ikke kan fortælle, hvad det er. Nu er vi kommet op i det her studie, hvor vi skal filme, og som I kan se, så er alt hvidt og lyserødt, fordi at det vi skal lave, det har jeg fået at vide, jeg må godt fortælle, hvad det er nu. Der er kommet sådan en ny musikvideo ud, der hedder Boys, hvor der står sådan en masse forskellige kendte mennesker og laver alt muligt skørt. Og vi laver så nu en sådan lille dansk version, hvis man kan sige det sådan. Lidt sådan en, ikke en parodi, det er vel egentlig lidt en parodi, hvor at det så bare er mig og en hel masse andre danskere. Så det bliver grineren, vi skal lave alt muligt med noget lyserødt og sådan noget. Så der er cupcakes, som jeg desværre ikke må spise, og der er morgenmad, og der er mælk og pink ting. Studiet bliver lige sat 100% op, og så fordi der er helt hvidt herinde, så skal vi have sådan nogle her på fødderne, fordi ellers så gør vi bare alting beskidt. Så det er altså hvidt og lyserødt. Nu har vi optaget det allerførste, hvor jeg står og puster sæbebobler. Og jeg er virkelig dårlig til det. Der kommer sådan noget 2 ud hver gang. Ja. Skal jeg kigge i kameraet samtidig? Ja, det må vi gerne. Så har vi fået optaget det vi skulle. Det tog ikke særlig lang tid. Jeg tror det tog 40 minutter. Eller sådan noget. Jeg skal have en spand igen i dag. Hvad hedder det nu? Skal jeg ned til min bil, og så er det tilbage til lejligheden. Filme med Jonas og Simon. Og så skal jeg også have pakket alle mine ting. Så er vi tilbage i lejligheden, og står der og tager selfie? Ja. Der røg lige til selfie der. Vi er ved at sætte op nu til, at vi skal filme den sidste video her i lejligheden. Mega trist, synes jeg. Men du bliver bare ved med at tage selfies. Jamen, det er ikke så godt. Jeg synes, det er ret dejligt. Synes du, det er dejligt? You can fuck off. Der ligger lige lidt vasketøj her. Og Simon, du har papirskum på du har papirskum over alt, det ved du godt, ikke? Mm. Det er flot. Han er lige ved at gøre sig klar til, at vi skal filme. Jeg er sådan stille og roligt begyndt at pakke de forskellige ting. Skrivebordet og sengen bliver stående. Jeg troede, du var glad for, at jeg flyttede. Jeg flytter lidt du skal ikke til igen. Jo, du kommer faktisk lov til at flytte. Yes, okay. Dejligt. Hvad hedder det? Begynder at pakke lidt. Men det her og det her skal stadig være der til, at når vi skal filme. This was the moment when Rasmus realized that his roomies was better at acting than he was. Vi har filmet det første. Og det Jonas prøvede at fortælle, det var, at de var fucking gode. Det var mega fedt, det de har lavet. Hvad hedder det? I kan lige få lov til at se det her, for main channel får lov til at se det. Okay, det kan jeg ikke lige nu, for den importerer lige. I kan ikke se noget alligevel. Jo, her. Jo, se. Så kan I lige se her. Så agter vi lige. Whoop. Og så bliver de bonet. Der. Whoop. Det var det, I får lov til at se. Det var preview. Det var preview. Vil du sutte på den her ispind, jeg har suttet på? Okay,
Okay, så var det heller ikke sjovere. Det synes jeg. Ja, det er drenge. Drenge nok jo! Ja, drenge nok jo! Nu filmer vi den sidste scene, som er inde på mit værelse, og jeg har selvfølgelig som altid rullet gardinerne ned. Vi er klar her, der roder en del herinde, og også sådan lidt halvtomt. Men nu filmer vi simpelthen, og derefter så skal vi ud og have noget lækker mad. Så som altid, så trykker jeg lige der, og så filmer vi. Så sætter jeg mig hen, og så ses vi bare på den anden side, når vi har filmet det aller sidste skud inde i den her lejlighed. Så er vi færdige med at filme. Jeg har hermed filmet min sidste video, ud over vloggen her selvfølgelig, inde i den her lejlighed. Det er trist, men sådan er det. Så er vi altså på vej, og vi har som... der er så meget ryg på! Det kilder i maven. Ja, det kilder sygt meget i maven. Det er seriøst at køre, som at køre et rumskib. Vi har lejet en elbil igen, og det er så nice. Så nu skal vi ind og have noget... Vi skal ind og have noget lækker mad. Og jeg ved ikke helt, hvor vi skal hen, men det finder vi ud af. Så er der altså mad her. Vi er inde på noget, der hedder Lojo's. Det er mega lækkert. Hvad har du fået? Jeg har været tun. Tun? Ja, det er tun. Det der, det ligner sådan... Det ligner overhovedet ikke tun. Det ligner overhovedet ikke. Det ligner sådan noget oksekød. Hvad har du fået? Du har fået det samme som mig? Fået nogle sødsmå sliders. Nogle sødsmå sliders. Det er mega lækkert, men ikke lige så godt som Brohøjs køkken. Prøv mig. Jeg har taget en bid af den ene pomfrit der. Jeg havde det ikke. Så har vi spist, og nu er vi lige gået ind på en legeplads, fordi Jonas han har brug for at slå mave. Så nu kan jeg lege, og det kan Simon også, og så kan Jonas slå mave. Så skal jeg nok holde. Tak. Slap af, drengerøv. Sygt. Jeg kan overhovedet ikke det der. Må vi se, om du kan? Du kan ikke. Jeg ved, du ikke kan. Ja, flot. Flot, Jonas. Sådan. Hvis det ikke er Pokémon var blevet et hit igen. Hvad fanden sker der? Vi er kommet til Amalienborg. Simpelthen dit gamle hood. Mit Sådan. Crib. Er det nostalgisk? Det er meget nostalgisk. Det er pissfedt. Der er livgarder. Vi er bange for dem. Det skal man være. Måske have respekt for dem. Det skal man nemlig. Især fordi du har været jeg det. ved jo Du ved, hvor farlige de er. fuldstændig. Så jeg er bare endnu mere bange for dem. Ikke også? Jeg er faktisk ikke bange for dem, men jeg vil sige, at jeg har respekt for dem. Ja, jeg er bange for dem. Du er bange for dem? Jeg er bange for mig selv dengang, at jeg var... Okay. Det lyder også. Det er ret nøjere. Og lige en ting. I skal ikke fuck med en garter. Nogle gange så glemmer man, hvor flot det kan være i Danmark. Jeg føler lidt, at jeg er i udlandet lige nu. Simon vil gerne lige have et sidste mindebillede. Og jeg har det sygt nøjeren med det her vand, fordi det er meget tæt på, og det sprætter rimelig meget. Drengerøv er røre det. Fuck! Nøj, hvor er det flot. Operahuset, mine damer og herrer. Hvad får jeg for at hoppe i vandet? Æren er til mig med til Comedy Gala. Bror, du skal ikke med til Comedy Gala. Jo, vi har jeg tager en anden med til Comedy Gala. Nej, vi har aftalt. Jeg skal til Comedy Gala derovre den 31. august, og det bliver fedt. Og jeg skal med. Nej. Jo. Nej. Nej, jeg glæder mig. Du skal ikke med. Nej, hvor er jeg glad. Jeg gider ikke have dig med. Jo, du kan. Nej. Jeg bliver din date. Nej. Jeg lover at tage kjole på. Jeg har en anden date. Jeg tager kjole på. Okay. Nu hvor det er sidste aften, så prøver vi lige at være sådan lidt hvad skal man kalde det? Lidt kulturelle, lidt hyggelige overfor hinanden. Det lød meget mærkeligt. Vi prøver bare at lave noget, hvor vi ikke sidder og kigger ind i en skærm hele tiden. Udover at jeg selvfølgelig vlogger hele tiden. Men det skal jeg. Det er pisse. Hvad laver du? Ej, dyppede du skoene ned i? Hvad laver du? Det var bølger. Er der bølger? Der er ikke nogen bølger her. Jo, der kommer lige en båd forbi. Du har ikke lige så langt ben som mig. Nej, men jeg har kort ben. Du kan ikke ramme vandet. Jeg kan ikke ramme. Jeg kan faktisk ikke ramme vandet. Nej, ja, okay, jeg kan godt ramme vandet. Simon, han føler sig så meget hjemme, han gør. Ej, Simon. Det er pinligt, det der. Du skal ikke gøre det. Så er det altså sidste tur sammen i elevatoren. Du trykker på alt muligt med albuen. Det kan være, du... Fede svin. Ej. Du får lov til at blive herinde og køre med. Bliv. Du fucker den op. Du skal blive. Simon, så er vi kommet tilbage til lejligheden, og nu skal jeg have pakket de sidste ting. Og jeg er lidt stødt på et lille problem. Fordi den her kuffert er sådan pænt stor, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Og da jeg flyttede herover, der kunne jeg sagtens have alt mit tøj i. Men det kan jeg altså overhovedet ikke nu. Jeg har stadig alt det her og 5 jakker tilbage. Og den er sådan helt proppet kufferten. Så jeg ved sgu ikke lige helt, hvad jeg gør. Men jeg skal også pakke min iMac og sådan noget ned. Så det vil jeg gøre nu. Og selvfølgelig mine falske IKEA-planter. De skal herud i kassen. Må vi ikke få dem?
I må da ikke få dem overhovedet. Hvorfor? Hvorfor skal I have dem? Se, alle de her planter, det er din idé. Det er din Ja, skyld, og det er en fantastisk idé. Ej, du har fået dem her i gave. Ja. Og så den her slange, ikke? Nu kan det godt være, at jeg flytter, men I er nødt til at smide den her slange ud. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Er du enig, ikke også, Simon? Vi har fået den af Peter. Men prøv at tænke på det sådan. Den holder øje. Den holder øje, det er rigtigt. Den holder øje i stedet for mig, ikke? Det er vores totem. Det er jeres totem. Så nu skal jeg altså have pakket alt mit stof ned. Det er trist, men sådan er det. Der går lige lidt tid, før jeg er færdig, tror jeg selv. Men vi kan godt spille noget senere, hvis det er. Mine damer og herrer, jeg er blevet færdig med at tømme værelset. Det er virkelig tomt. Og nu står der selvfølgelig en lampe, et skrivebord, en seng og en vasketøjskurve. Og det er simpelthen fordi, at det er ham, der flytter ind, i stedet for mig. Det er ham, der ejer de ting. Og nu der ligger der så bare lige mine nøgler. Og så selvfølgelig mit sengetøj, fordi jeg skal jo sove her i nat. Og på trods af, at jeg kun har boet her i 2 måneder, det lyder virkelig ikke særlig meget, og det er det heller ikke. Men vi er bare blevet så tætte, alle os, der bor her, eller alle os 3, der nu bor her. Så det er ret sørgeligt. Jeg kan sgu egentlig godt lide at bo her, så jeg vil gerne blive boende. Men det kan jeg desværre ikke. Og her, der har vi alle de ting, jeg har levet med de sidste par måneder. Og så ham derovre, han er lige ved at betale husleje. Det slipper jeg for nu. Den er du ikke med på. Nej, den er sgu ikke med. Vi har snakket om det der, du betaler ekstra. Jeg gider ikke betale ekstra. Til gengæld skal du overføre mit depositum, for jeg har ikke ødelagt noget. Jo, du har. Nej, hej. Det er ikke mig, der har ødelagt det der ananasbord. Og ved du hvad, du har været med til at ødelægge gardiner, der hænger derinde. Det var du fandme dårlig til at bore i. Hold kæft. Hvad vil du gerne sige? Du får ikke nogen af de douchebag jar penge. Hey, den skal vi huske. Douchebag jar, den skal tømmes. Den skal vi bruge i morgen. Det er vi nødt til. Vi skal bruge dem. Nej. Altså jeg har... Prøv at den skal nulstilles, når han flytter ind. Nej. Og jeg flytter ud. Ja, mig og Jonas kan nyde de her penge. Nej, prøv at det. Jeg har smidt i 2 gange. Det er jer, der har smidt i fucking meget. Der er 100 kroner i. Ja. Prøv at høre, dem her deler vi. Så er det altså blevet allersidste optagelse overhovedet. Jeg har sagt så mange. Og vi har en sang til dig. Vi har skrevet en farvelsang. Jeg har skrevet en sang til nu. Ja. Er du klar? Vi spiller den nu. Ja, vi spiller den nu. Okay. Ja, er du klar? Det bliver helt akavet nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv sikkert. Det er den her. Du skal have kæft. Ja, jeg lytter. Rasmus, du skal hjem, du skal hjem, jeg vil se i din ting. Rasmus, du skal hjem, hjem i din seng. Rasmus, hvor skal du hen? Det er sødt. Du skal hjem til Fyn. Hvor længe har I øvet på den der? Rasmus, du skal hjem, du skal hjem. gør mig trist, drenge. Det er sødt af jer, men I gør mig trist. I gør mig trist. Sådan. Tak for det, drenge. I er fandme søde. Jeg tænkte, der kom rulletekster. Nå, ja, okay. Ja. Tak Ja, til, det gør der helt tak for alt, og så tak til, og så instrueret. Det er simpelthen, det er alt for avanceret. Tak for at I så med, mine damer og herrer. Det var en fornøjelse. Nu har jeg boet i København i 2 måneder, og jeg har fundet ud af, at jeg vil bo her. Rigtigt, tror jeg. Så det kan være, at jeg flytter her igen en eller anden dag. Det kan også være, at jeg flytter et helt andet sted hen. Det er nok, der er nok større sandsynlighed for det. Men tak for at I så med i hvert fald. Jeg håber, I har nyttet sig med. Hej hej.